Hej YouTube, det er Itai. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en simpel røgbombe. Du starter med at tage en tennisbold, eller bordtennisbold, mener jeg. Så tager du noget sølvpapir, et stykke sølvpapir. Så tager du bordtennisbolden og lægger i midten af sølvpapiret sådan her. Og så tager du den. Så tager du hånden rundt om, og så laver du sådan en kugle, og så laver du ligesom sådan et håndtag. Sådan her. Og så har du røgbomben. Så når du skal antænde den, så tager du en lighter, og så tænder du her. Og så når der kommer røg, så smider du den på jorden. Eller du kan også bare tænde den ved jorden. Men det er sjovere at tænde den i hånden, og så kaste den. Du kan også bare lade den holde i hånden. Jeg synes bare det er lidt dumt, fordi så kan du brænde dig, og det er rigtig varmt. Det var det for i dag. Hej hej.